Jeg tror, vi har en spændende aften foran os. Vi skal synge, vi skal høre Irene, som er gæst i aften, og vil komme med et vidnesbyrd om det her med at synes, man har brug for et ekstra ritual, og har bedt om at blive salvet, og har oplevet rigtig godt i den forbindelse. Det vil du selv fortælle om, du får mikrofonen, når vi kommer så vidt. Tak fordi du vil komme, og tak og velkommen her blandt os. Så vil det foregå sådan nu, og jeg skal nok introducere selve gangen i det hele meget mere, når vi har sunget lidt. Vi begynder med at synge ikke så langt en afdeling i aften. Og dernæst så introducerer jeg det her, så får jeg rene ord, så holder jeg et oplæg om afslutningen på Jakobs brev, og så er der mulighed for forbøn og salmning bagefter. Og så kommer Kirsten med noget her, som er ret interessant, og som vi gerne vil bede jer om selv at sørge for at få med hjem. Den kommer til at ligge i en stak hernede bagved, som er en julekalender, som Tirsdagscaféen har stået for. Anne Krab har været i gang i Tirsdagscaféen og har fået deltagerne der til at finde salmevers, bibelvers, personlige tanker og overvejelser, som er blevet så skrevet sammen til én ting til hver, en eller to ting til hver dag, fra den 1. til den 25. december. 24. december, kan jeg se, så det er, man er, på den måde får man en hilsen fra Tirsdagscaféen, sådan en lille kristen tanke til hver dag, med et salmevers, eller et bibelvers, eller en hel salme, som man slår op i sin salmebog og læser. Tag godt imod den, og tag det sådan en hilsen fra Tirsdagscaféen til os alle sammen. Så skal jeg også sige, at på søndag er der gudstjenesten her 10, og søndag 8 dage er det første søndag i advent. Og jeg håber og tror, at det kan blive sådan et rigtig stærkt og godt og festligt optakt til det nye kirkeår. Selvom vi lige i øjeblikket ikke kan være ude i kirken, så bliver det første søndag i advent alligevel halv 10 ude i kirkesalen. Så meget tror jeg, jeg skal sige lige her i den her omgang, og nu vil vi så sige, værsgo, det er. Lene siger, jeg skal sige noget. Nej, jeg skal starte sangen. Now
Så langt. Jeg har et par skriftebønner, jeg skal kommentere lidt på dem senere. Hvis I vil være så venlige at sende rundt og lade dem sive ned igennem, så jeg ved godt, det er lidt farligt at dele papir ud lige inden, hvis I skal sige noget, fordi så sidder folk og læser i avisen, har jeg sagt, men det må vi leve med. Nu vil jeg spørge, om jeg må låne din nudestativ et øjeblik. Færdig. Tak. Lad os begynde med at bede. Far i himlen, vi takker dig, fordi vi får lov at være samlet til lovsangs- og forbønsgudstjenester. Vi beder om, at du vil være til stede blandt os. Vi beder om, det her må blive et trygt, godt og fint sted at være i aften. Vi beder om, du vil stå ved dine løfter, også synligt og åbenlyst blandt os. Gribe ind. Hjælp os ved at tage imod vores bønner og vores forhåbninger. Vores længsel. Her se du til os i din nåde. Amen. Jeg tænker, at det bliver sådan, nu vil jeg gerne læse afslutningen på Jakobs brev. Vi har brugt hele det her 2023 på at gennemgå det. Så nu læser vi det sidste afsnit af det, som er temaet til i aften, hvor netop det her med salmning spiller en rolle og er det tydeligste sted i Nye Testamente omkring det tema. Så det læser vi nu her, og så giver jeg ord til Irene Christensen, som vil sige lidt om det der med at være i på den anden side, så siger jeg det. Og når jeg har taget præstekjole på i aften, så er det fordi, han kalder det for en forbønds gudstjeneste, og også for at markere, at det her med salmning er en officiel tjeneste. Det er ikke sådan et eller andet, der lever et eller andet ude i hjørnerne af den kristne menighed, så det er en del af den autoriserede kirke i verden, som har en praksis omkring det her. Det betyder ikke, at andre ikke kan gøre det, og kan gøre det lige så godt som præster. På den måde har præster ikke noget fortrin eller nogen speciel adkomst til at kunne noget i forhold til Gud, som andre ikke kan. Men en markering af, at det her det er noget, som vi gør som kirke fælles. Jakob skriver i kapitel 5 fra vers 13. Lider nogen blandt jer ondt, skal han bede. Er nogen glad, skal han synge lovsange. Er nogen blandt jer syg, skal han tilkalde menighedens ældste. De skal salve ham med olie i Herrens navn og bede over ham. Og troens bøn vil frelse den syge, og Herren vil gøre ham rask. Og hvis han har begået synder, vil han få tilgivelse for dem. Bekend derfor jeres synder for hinanden og bed for hinanden om, at de må blive helbredt. En retfærdig bøn formår meget stærk, som den er. Elias var et menneske under samme kår som vi, og han bad en bøn om, at det ikke måtte regne, og det regnede ikke i landet i 3 år og 6 måneder. Og han bad igen, og himlen gav regn, og jorden lod sin afgrøde vokse frem. Mine brødre, hvis en af jer forvilder sig bort fra sandheden, og en anden får ham til at vende om,
skal han vide, at den, der får en synder til at vende om på den vildfarelse, han lever i, frelser hans sjæl fra døden og skjuler mange synder. Men altså her har vi temaet omkring det her med salvning tydeligt sat op. Og nu skal vi høre lidt fra den virkelige verden, og så vil jeg gerne sige lidt om teksten her bagefter, om temaet og vores praksis med i aften. Irene, værsgo. Nu skal vi se, om jeg kan få den her viklet fri. Det kan faktisk godt være, at vi skal have nogle nye batterier i, men vi er lige her. Vi ser, hvad jeg kigger meget, hvis vi får den her. Jeg kan bruge det meget. Nej, jeg tror det plejer at fungere bedst. Hvis du spørger mig den der. Om en. Jeg tror, det virker. Tror du ikke? Det prøver jeg. Jeg tror ikke, det er. Nej. Nej, måske skal jeg lige dreje lidt. Nej, men her er det sådan, så kom den. Ja. Ja. Skal du bruge den her? Nej, jeg tror, jeg tager den herfra. Ja. Jeg har lidt mere end salve nu, men I skal lige høre, hvad jeg har at sige. 22. oktober 1967 prikkede Jesus på min skulder og spurgte, om det ikke var tid til, at jeg ville følge ham. Min søndagsskolelærer, Mie Schmidt, hjalp mig til troen. Jesus har fulgt mig siden. Han har hjulpet mig igennem kriser og sorg, trukket mig op af mørket, når det var allersortest, skubbet mig videre, været med til at vælge min mand, som jeg har været gift med i 52 år. 20. december 1978 prikkede Jesus igen på min skulder. Han havde i 71 spurgt mig om jeg ikke godt ville hjælpe sognepræsten og hans kone i uge med børnearbejdet. Og hvorfor nu det? Det var jo så meget andet, det optog min tid. Jeg ville lige blive gift. Jeg havde købt et gammelt hus. Det trængte til en omgang. Så nej, ikke nu. Men 20. december 1978 kom som sagt den løftede finger igen. Jeg lå på fødeafdelingen og skulle føde vores barn nummer 3. Barnet lå på tvær og ville ud, og det var nu. Jeg foldede mine hænder og lovede min herre og mester, at hvis han ville lade vores ufødte barn og mig leve, så ville jeg gå i tjeneste for ham. Han satte mig lidt på en prøve. Jeg overlevede, men vores barn ville ikke, eller ville blive handicappet, sagde lægen. Vi skulle til kontrol på Sønderborg sygehus hver måned i et år. Hver måned i et helt år kunne jeg køre fra Sønderborg med vores dejlige pige, og undersøgelserne var positive. Jeg sang af fulde hals i bilen på vejen hjem, som en herlig guddomskilde. Vores datter blev ikke handicappet. Hun er sund og rask, og selv blev gift og mor til 3 børn. Jeg havde søndagsskole, fredagsklub, juniorklub i 25 år i uge præstegård, sammen med nogle hjælpere. Blev velsignet med en fuld kirke til børne- og ungdomsgudstjenester. Vi havde op til 40 børn. Vi flyttede fra uge til Åbenrå i december 2006. Tiden går, og for cirka godt 2 år siden fik jeg konstateret AMD. Den tørre forkalkning af mine øjne. Har ikke kunnet se, hvad det stod på computerskærmen. Men det har pint mig allermest. Det har pint mig allermest, var, at jeg ikke kunne se min mands øjne og andres øjne. Det var en sort streg hen over øjnene i deres ansigter. Jeg kunne ikke kende vores ældste datter, når hun kom gående på fortovet.
Jeg bad så endelig til Jesus, om han ikke godt ville hjælpe mig endnu en gang. Jeg skrev til Martin Bangsø, da jeg på daværende tidspunkt havde kontakt til Martin vedrørende menighedsråds arbejde i Bjørnlundhuge, og fortalte ham om min situation. Bad Martin om han ikke godt ville komme og bede for mig. Martin kom og salvede både min mand og mig. Tågen forsvandt fra mine øjne, og jeg kan se både min mands og andres øjne igen. Jeg beder tit, da jeg ved, at det er magt i de foldede hænder. Nu kan jeg igen læse i min bibel, uden at jeg skal bippe for at finde linjerne. Og jeg kan se at samle masker op i mit strikketøj. Strikketøjet, som hovedsageligt går til rumænsk børnehospital. Det er magt i de foldede hænder, når de foldes til bønnen til Gud. Det er tro i de foldede hænder, når vi holder dem fast om Guds bud. Det er længsel i foldede hænder, efter salighedslivet i Gud. Det er tryghed i foldede hænder, når bønnen der løftes mod Gud. Det er styrke i foldede hænder. Det er kraft til at bide på Gud. Det er hjælp i de foldede hænder, når i forbøn de blot holder ud. Jesus ser efter foldede hænder, og han lytter til nødråbets ord, og med myndige ord han forkynder, frygt kun ikke, dig ske, som du tror. Og i stillhed skal hænderne foldes, så vi venter, til Gud kommer til. Vi løfter de foldede hænder, der kan hjertet få sagt, hvad det vil. Der er håb i de foldede hænder, når vores sind er vendt imod Gud. Når vi takker for hjælpen, han sender, der er håbet forankret i Gud. Tøv ikke. Hav frimodighed. Kom, som du er, til din frelser. Tak skal du have, Irene. Tak. På vores vegne, og jeg har sagt tillykke for dine. Og det, som jo i virkeligheden er vigtigt at sige, vi kan godt have lyst til også at sige, wow, og tak og halleluja. Og i virkeligheden skal vi måske bare sige, ja, det var sådan, det stod. Så det er vel ikke så mærkeligt, at det skete. Og jeg ved godt, vi skal ikke banalisere eller bagatellisere, men vi skal heller ikke gøre det til noget mere, end det er, at Jesus hører vores bønder og griber ind, når løfterne nu er knyttet til det her med salvning. Der var tre grupper. Der var de lidende, de glade og de syge. Sådan indledte Jakob her. Lider nogen iblandt jer ondt? Skal han bede? Er nogen glad? Skal han synge? Er nogen iblandt jer syg? Skal han tilkalde menigheden til ældste? Lider nogen blandt jer ondt, skal han bede? Det var også det, vi fik meget understreget i den sang, som du citerede noget fra nu her. Til sidst, der er magt i de foldede hænder. De lidende skal bede, og der ligger nok også lidt i korten, at de lidende, det er også dem, som lider og kæmper med sygdom og smerter, og har det på den måde ondt. De skal bede, fordi Gud tager imod os, når vi kommer med de foldede hænder og høre vores bønner. Er nogen glade, skal han synge lovsange. Og jeg tænker, at de første to temaer her, det handler om vores gudstjeneste, vores fællesskab, vores det at komme sammen. Vi kommer sammen, og vi beder sammen, og dem, som er ramt og trænger, så at sige, til at blive strammet op eller løftet op, skal bede, og skal måske bedes med, eller bedes for, eller være en del af menighedens samlede forbøn. Når vi beder, så beder vi jo også generelt, ikke også? Vi beder for dem, som har det svært. Vi beder for de syge, de sovende, de savnende og de alt muligt sådan. Det er det, vi gør, når vi er sammen. Er nogen blandt eller lider ondt, så skal han være en del af den bøn og vide sig som en del af den bøn, som også vi tager med hjem
og husker at bede for hinanden med. Og på samme måde, så skal dem, som er glade, dem, som er fuld af tak og glæde og har toppen af kurven, der de skal synge lovsang, og de skal være med til at trække resten af menigheden igennem en taknemmelighed til Gud, for der er ikke nogen, der altid lever der, hvor man bare er lykkelig og glad og tryg i sin tro. Der er forhåbentlig heller ikke nogen, der altid lever der, hvor man lider og har det svært. Men vi skal bede for dem, der har det svært, og vi skal lade dem, som har det rigtig godt, så at sige, bære igennem for os alle sammen, når vi synger lovsang og synger sammen. Så er der nogen, der kan gøre det af hjertet. Og den tro, som kommer fra hjertet, den fylder rummet. Der er det er ikke nogen videnskabelig tanke, men jeg tror, den er rigtig, at hvis man vil måle præstens, eller for den sags skyld, andres impact, det gennemslag, som man har i sin forkyndelse, så kan man se, hvordan er troen i forsamlingen. Hvis der er en forventning og et håb og en tillid til Gud i den forsamling, man siger noget til, så når man hjerterne. Og hvis der er sådan en åndelig tale, taler om de korslagte arme, så er det en lille smule en gang imellem, hvis man slår vand på en gås, for nu at bruge det udtryk. Det rører ikke rigtig noget, det rammer ikke rigtig noget. Er nogen vand, jeg er syg, skal han tilkalde menighedens ældste. Og der ligger måske en lille tanke i det, at det egentlig mest handler om dem, som er for syge til at komme afsted. Dem, som er sengeliggende, dem, som er derhjemme. Men praksis har været, at vi gør, og gør med glæde og med frimodighed, lidt ligesom du fortæller om, Irene, at man har en konkret situation, som man gerne vil bede konkret for, og iklæde et ritual, som markerer et før og et efter. Og det tror jeg er vigtigt i det her, at hvis man kan mærke, at man har noget, man har brug for hjælp til at bede om, så beder man måske den samme bøn hver dag, og man vil egentlig gerne sige, at jeg tror på det, men jeg vil gerne, nu beder jeg lige en gang mere. Og beder lige en gang mere. Lidt på samme måde, som hvis man har en eller anden synd, man kæmper med, så bekender man den for Gud og tror på, at Gud tilgiver. Men det er ligesom, det slipper ikke helt, så gør man det igen i morgen, og i overmorgen, og i overmorgen, og man bliver ved. Og det der med på en eller anden måde at få det iklædt i et ritual, og sige, nu gør jeg det sådan her, og så er det gjort, og så er det lagt over i Guds hånd på en helt sådan afgørende måde. Det tror jeg er noget af det, salmen kan. Menighedens ældste, som skulle tilkaldes, det var faktisk dens præster, eller det græske ord, som egentlig hedder presbyteros. Og man kan næsten høre det, der er, at præster kommer. Dengang var de ikke i kjoler og krave, havde jeg sagt. Der var de, det var almindelige folk, som havde et almindeligt arbejde, og som var kaldet til at lede de små, eller halvstore, eller helt store menigheder rundt omkring i husene, og hvor de samledes henne. Og de ældste, det var ikke, fordi de var de gamleste. Det var dem, der var valgt til at lede det. Tilkald dem, og lad dem bede. Og nu strækker vi så praksis ud med at bede for og salve til i aften, at det gælder enhver form for lidelse og sygdom, nedbrudthed, nedbrudt helbred, kørt fast i livets forhold, hvad end det nu kan være. Fordi vi tror, at det her med at lave et ritual omkring, som siger, nu gør vi det, så har vi gjort det, og så er det lagt i Guds hånd. Lidt på samme måde som i virkeligheden, vi gør, når vi holder barnedåb eller bryllup. Det kan godt være, at man har aftalt, at man vil følge sig til, så længe man lever. Men det der med at blive gift på et bestemt tidspunkt med et bestemt menneske og sige ja til det, det gør altså noget, der er et før og et efter. Og det er lidt den samme tanke, der ligger i det her. Nu gør vi det, så er der et før og et efter. Nu har vi gjort det, vi har lagt det i Guds hånd, og vi forventer og tror på, at han griber ind. Vi gør det til en rituel handling i gudstjenesten. Og så bruger vi olivenolie, som efter den gamle skik var den olie, man brugte og salver et lille kors i panden. Og så lægger vi os ind i det slip, den slipstrøm, som der er allerede fra det gamle testamente. Du salver mit hoved med olie, mit bæger fyldt til overflod, siger kong David i salme 23. Og hvis vi går det efter, det kunne man gøre, det skal jeg ikke bruge tiden på i aften, for det er ikke det, vi er her for. Så vil man kunne se, at salmingen er en udbredt praksis i mange forskellige sammenhænge, både i Gamle og også i Nye Testamente. Det at blive salvet, det er at blive lagt i Guds hånd, synligt og i tro og med håb. De
I skal salve ham med olie i Herrens navn og bede over ham. Og troens bøn, står der så. Og troens bøn, det er jo, ja, det er både det, at vi gør sådan, som der står, fordi vi er tro mod det ord, som siger det. Er nogen sådan og sådan, så skal de gøre sådan og sådan. Og så gør vi det. Og det, at vi gør det, er et udtryk for, at vi tror på det. Vi tror på det. Troens bøn er ikke nødvendigvis et spørgsmål. Der står ikke den store trosbøn, eller den middelstore trosbøn. Den lille tro kan ikke rigtig komme i betragtning her, men den mellemstore, eller den halvstore, og den store, det er okay. Nej, det står ikke, der står troens bøn. Og der tror jeg tror, at det, der ligger i det, det er, at den kristne menighed har en kristen bekendelse til Kristus. Vi tror på ham, og det er i den tro, vi gør det her. Og den stiver vi hinanden af med. Vi kan alle sammen have følelsen af at sige, hvad nytter det? Vi kan altid komme til at kigge på virkeligheden og sige, at det kan nok ikke rigtig lade sig gøre. Men det kan lade sig gøre. Og det ved vi med hinanden, og det hjælper vi hinanden med at holde fast i og tro på, for troens bøn er ikke et udtryk for, at os, der nu om lidt går ned bagved og tager imod, at så har vi lige kvalificeret os selv til at have sådan en lidt ekstra tro og lidt mere glorie end resten. Nej, vi gør det, fordi vi tror på, at ordet er sandt. Vi tror på, at det er Gud, der siger det. Og vi tror på, at Gud vil stå ved sine løfter, og så gør vi det, og så beder vi Gud om at gøre det, også selvom vi kan komme til at tvivle lidt om det. En enkelt lille bitte historie, case skal der lige være plads til, som godt nok ikke havde olie blandt lignende i, men ellers er den rigtig nok. Jeg var blevet bedt om at tale til et alfa indlæg, helbredet Gud i dag. Faktisk nede ved Henrik kommer jeg lige i tanke om nu her i Burkald Kirke. Og en sød ældre dame, det er mange år siden, jeg ved ikke, hun lever mere, en sød ældre dame kommer frem, hun har været sted midt i 80'erne dengang, så hun er tæt på 100 nu, kommer frem og siger, hun er ondt, jeg tror, det var i venstre ben. Jeg er nødt til at indrømme, at der er mange i den alder, undskyld, hvis der er nogen her, som føler sig ramt, som har lidt småskavanker, ikke også? Altså, kan man... Jeg var nødt til at bede vor herre om, jeg sagde det ikke højt, men han ved, at det er rigtigt. Du må give mig tro på det her. Jeg havde inden da havde jeg sagt, hvis du har tro nok til at komme op til forbøn, så har jeg også tro nok til at bede for med dig. Og så stod hun der med ondt i sit ene ben. Jeg lagde hænderne på hende og bad Gud om at røre ved hende og helbrede det her ben. Og bad samtidig Gud om tilgivelse, for jeg havde så lidt tro på det. Og så gik hun ned, og så tog jeg mod til mig bagefter, da vi var færdige, og sagde, hvad er der nogen af jer, der har noget, I har lyst til at sige her, inden vi går hjem? Og så siger hun, ja, det havde hun da, for nu troede hun da godt nok, hun kom, så hun kunne mærke, at der skete sådan et eller andet med noget varme ned igennem den ene ben her, og sådan noget, så hun syntes egentlig, hun havde det bedre, og hun troede nok, og så spurgte jeg Henrik bagefter, jeg ved ikke, du kan huske det, Henrik, hvad vil du se, om hvordan det så var gået sådan på et par måneders afstand, og hun siger, det er væk. Så det er ikke fordi, at nu kvalificerede jeg mig den der dag, jeg ved heller ikke, hvordan Martin havde det, da han skulle gøre det, det er ikke den. Det er vores tro, der på en eller anden måde skal lægges i en vægtskål. Og hvis den er tung nok, så kan det være, at vi får det, vi beder om. Vi gør det, fordi troens bøn er udtryk for, at vi tror på, at det her det er muligt. Og vi gør det på Herrens befaling. Og vi gør det, fordi han har sagt til sin kirke, sådan skal I gøre det, når nogen er syge. Og derfor så kræver det heller ikke nogen sådan speciel indstilling fra jer. Og det er også derfor, jeg prøver på at være sådan relativt almindelig folkekirkelig påklædt. At hvis man vil være med til det her, så er det fint. Man behøver ikke være karismatiker eller tredje generations kristen, som altid har gået i kirke og som har styr på hele bibelhistorien fra først til sidst. Det er nok, at man har tro nok til at rejse sig op og sige, der står det her, det vil jeg gerne lægge mig ind i, og så gå ned bagved og blive bedt for. Troens bøn er ikke mere indviklet end det. Og så hedder det, troens bøn vil frelse ham og vil gøre ham rask. Og det er jo et stærkt, stærkt ord. Og der er det, sammen med det er der i øvrigt også knyttet den tredje ting til, nemlig vil tilgive. Og der er en dobbelthed i alle tre udtryk. Fordi frelse er både det, der sker nu, og så Irene siger, og du har styr på din historie, må man sige, ikke også? Den og den dato, der gav jeg mit liv til Gud. Det er en frelseshistorie. Men frelseshistorie er også, at på et tidspunkt, så er man for alvor hjemme. Så er man hentet helt hjem. Og det samme gælder helbredelse. Den, som får helbredt sit ene ben,
kan godt ende med at få ondt i det andet ben, eller måske endda igen det samme ben. Fordi selv den, der bliver helbredt for seriøs sygdom, kræftsygdom, ender jo med at dø. I søndags hørte vi om den 12-årige pige Jairus' datter, og hvis hun nu har levet til hun var 80, så er det alligevel 1900 år siden hun døde. Altså, jeg mener, på den måde så er helbredelse også noget fremtidigt, uanset hvor mange ting vi ser her og nu, og det skal vi holde fast i. Det samme gælder for så vidt for tilgivelsen. Vi bliver tilgivet vores synder, men vi holder ikke op med at synde. Vi holder ikke op med at være synder, før på den sidste dag, hvor det bliver endegyldigt, at synden er fortid, og fortid er mulighed. Og det, som er lidt interessant, det er det ord, der bliver brugt om frelse. Både bruges i den ene og den anden betydning. Gå bort, din tro har frelst dig, siger Jesus til kvinden, der kommer og beder om hjælp. Og vær helbredt, siger han bagefter. Så frelse og helbredelse, sådan det er ord, der bliver brugt om både noget, der sker nu, og noget, der vil ske fremadrettet. Og så står der her, at den troens bøn vil gøre rask. Herren vil frelse den syge, og Herren vil gøre ham rask. Det, som er lidt interessant ved det udtryk, er, at det, der faktisk også der er brugt i den græske tekst, er det samme ord, som det bliver brugt om Jesu opstandelse. Så det havde været mere præcist, hvis der havde stået, at Herren vil oprejse ham. Og så ville det også have lidt mere karakter af både og, både nu og fremtidigt. Men det her betyder, at der sker en af to ting, når vi gør det, tror jeg, og den erfaring, jeg har gjort med det. Et, at Gud mirakuløst griber ind og forandrer den situation, som vi har det svært med. Eller to, Gud griber ind og forandrer mig til at leve i den situation, som jeg nu har det svært med. Og det sidste mirakel er ikke mindre end det første. Fordi det handler om at være til stede som et troende Guds barn, som tager dagen af Guds hånd, hvad end den bringer, og som ikke stiller krav om, at Gud skal velsigne mig på en ganske bestemt måde, på en måde eller på en anden måde. Og det sidste har vi også set eksempler, på det, at Gud griber ind og forsoner mennesker med den skæbne, som de nu synes er hård ved dem, og som de kæmper med og har det ondt med. Der er den her dobbelthed i det. Og så fortsætter Jakob: bekendt derfor jeres synder for hinanden, bed for hinanden, om I vil blive helbredt. En retfærdig bøn formår meget, stærk som den er. Og det er lidt en understregning af det samme. Det er bare lige det, jeg har lyst til at knytte til ved, at der er et eller andet forhold mellem tilgivelse i det her bekendelsen, og så det at blive bedt for, som er vigtigt. Syndsbekendelse har altid været, så at sige, en del af praksis omkring salmning. Men det er ikke sådan heller at forstå, at synd er udtryk for, at hvis vi synder, så bliver vi straffet med sygdom. Sygdom er et symptom på det onde i verden, og det rammer i flæng. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske, at vi havde corona for nogle år siden. Det var ret moderne en overgang der, ikke også? Og der var nogen, der passede rigtig, rigtig, rigtig meget på og fik corona. Og der var nogen, der overhovedet ikke passede på, og de blev aldrig smittet. Nogen, der blev vaccineret den ene gang efter den anden, og de var syge herfra og til morgenen, og andre, som i hvert fald ikke skulle vaccineres, og der skete ingenting. På den måde er det også en lille smule med forholdet mellem synd og sygdom. Man kan ikke sige, at fordi man synder og gør et eller andet bestemt, som er ondt, så bliver man straffet med sygdom. Jeg vil ikke udelukke, at det kan ske, men det er ikke, der er ikke nogen sammenhæng i den forstand. Fordi synd er vores vilkår i verden. Vi kan ikke fravælge det. Synd kan tilgives. Det kan ikke undgås. Det kan tilgives. Al synd kan tilgives. Der er ikke nogen synd, som ikke kan tilgives, og det er vigtigt. Og derfor skal synd også bekendes og tilgives, og det sker også så i skriftebønner. Nu sender de der skriftebønner rundt, og nu når vi så frem til en mere konkretisering af det, der skal foregå i aften. Jeg har aftalt med Martin Bangsø, at han er med og går ned også for en præstekube på lidt, så er to. Og så vil Jane Leonhardt og Charlotte Sø hjælpe os, at vi er to ved hver station, så kan man gå ned. Og så har man fået de her skriftebønner, og hvis man overhovedet kan se sig igennem det, så vil foreslå jeg, at man begynder
med knæle og bede den skriftebøn, som er formuleret så generelt, så man kan lægge sine egne, så at sige, konkrete synder ind i bønnen, uden at man udleverer sig selv. Fordi hvis man skal sådan lave et skriftemål med at nævne, at så har jeg gjort det, at det piner mig frygteligt, og jeg vil gerne fri af det, så skal man ind i et andet rum, end sådan halvoffentligt her. Men her alligevel konkret nok til, at man kan tænke på det, man har brug for tilgivelse for, i de her generelle ord, som står på de her par bønder, man kan bruge den ene af dem, så tilsiger vi syndernes forladelse med håndspålæggelse i Jesu Kristi navn, og salver med olie, kors i panden, og beder os to, der står ved hver station, for den konkrete situation, som vi så får sat ord på. Vi skal ikke have en livshistorie der, men vi skal have at vide med nogle få overskrifter, hvorfor det er, man gerne vil salves, og hvad det er, man gerne vil, det skal bedes for. Og det gør vi så. Det gør vi os, som nu er sat til det. Og Elias er et eksempel på, at det nytter. Han var et almindeligt menneske, skriver Jakob om her. Han bad en bøn, så regnede det ikke 3,5 år. Det kan være, at vi skulle prøve at have fat i Elias. Det kunne vi, om ikke 3,5 år, så i hvert fald lige lidt tid uden regn. Det gjorde ikke noget. Men, og så bad han igen, og så regnede det. Og bagefter, hvis I husker historien, så blev han fuldstændig udmattet og flygtet fra dronning Jezabel. Flygtede ud i ørkenen og siger, lad mig dø. Færdig mand. Og Gud mødte ham der i afmagten. Der er ikke nogen, der er deroppe hele tiden. Ikke engang Elias. Men han gjorde det, fordi Gud sagde, han skulle. Og vi gør det, fordi Gud siger, at vi skal. Så praksis er, at vi nu kan vente en øjeblikkelig, underfuld helbredelse, eller langsom bedring, som kommer og begynder i dag og tager til. Det vil ofte være sådan, hvis der er tale om et eller andet, som har belastet i lang tid, som har givet en dårlig muskulatur for eksempel, og så tager det noget tid, før man er trænet op, og før man er stærk og alt det der. Det er lige meget med det, om det er den ene eller anden måde. Eller ingen forandring i sygdommen, men velsignelse til at bære den. Om et øjeblik så beder jeg en skriftebøn, og så vil vi synge, og vi går derned, og man kan komme ned, og så kan man blive bekendt for absolution, tilgivelse, og så bliver man salvet med ordene, og hvis man ikke lige kan høre dem, så siger jeg det nu her på Jesu bud, og i tillid til hans kærlighed salver jeg dig med olie i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn, hans vilje ske. Kors i panden, lægger vi hånd på hoved eller skulder, og beder en bøn. Lyser velsignelsen, og så er der plads til den næste. Og så bliver vi ved, så længe der er nogen, og hvis det tager til midnat, så er det helt i orden. På et tidspunkt, så bryder vi af med lovsangen, hvis nu det her trækker ud og tager lang tid, og så gør vi noget andet bagefter. Men der skal ikke være nogen, der skal stresse over det. Vi har tid nok til at gøre det, der skal gøres. Og der er ikke nogen gruppesamtale, så man, hvis vi bryder af inden, så siger man bare lige så stille herfra. Og nu troede jeg lige, at jeg havde den der skriftebøn med her. Den har jeg jo ikke. Den har jeg sendt dem rundt alle sammen. Så nu fik jeg lige en her, for jeg tænker, at jeg vil bruge den, som man også lige har hørt, da vi brugte den første af dem, og så kan man lade spille. Herre, hvor Gud, du kender vores hemmelige tanker. Og det inderste i vores ord og gerninger er ikke skjult for dig. Vi bekender, at vi har syndet imod dig og ikke er værd at kaldes dine børn, men uden dig kan vi ikke leve. Derfor beder vi dig, kast os ikke bort fra dig og tag ikke din hellige ånd fra os. Du som tager imod synder og tager imod os, Herre, forbarm dig over os. Amen. Og så vil jeg også gerne, som vi har gjort det i kirken så mange gange, tilsige syndernes forladelse her. I Jesu Kristi befaling og mit embeds vegne, tilsiger jeg dig alle dine synders nådige forladelse, Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, han som har begyndt sin gode gerning, inden han fuldfører den ind til Jesu Kristi dag. Amen.
til jeg ser dig, som du
Giv mig noget til at tjene dig.